generende af ham. Rigt sig fast til de mørke sag, men til den vi forstår. Reklamens magt, du endes ved, i alt i grund du går. Min mand, ikke for tag, er mig galt, nej, ikke. Mod over magten kampen står, du stadig bider fast. Men ingen gider hjælpe dig, for drømmen den er fast. Lad os sunge skål.